Vi starter med at synge en lille sang, og den tror jeg, I alle sammen kender. Og det er sådan en med lidt international klang. My Bonnie is over the ocean. Den kender I alle sammen. Men så skal I synge på den måde. Hver gang der kommer et ord med B, så rejser I op. Og næste gang der kommer et ord med B, så sætter I jer ned. Er I med på den? My Bonnie is over the ocean. My Bonnie is over the sea. My Bonnie is over the ocean. Oh, bring back my Bonnie to me. Oh, bring back my Bonnie to me. Bring back my Bonnie to me. Det kunne I ikke. Ja, det var nu, hos nogen, der gik det. I var ikke samtidige. Og det jeg gerne ville have, I skal ikke være samtidige. I skal ture og gøre noget hver for sig. Og det skal også være set, hov, hvad kommer nu? Nu begynder jeg, I skal tænke jer om, hvad skal jeg stå op, eller skal jeg sidde ned? Jeg flytter lidt af energien op i hovedet. Vi er klar til at rejse op. Den stol, I ser på, er stol nummer 1. I skal huske, hvor jeres stol er. Op igen, I løber over herinde sammen med mig. Kom, vi løber. Åh, skynd jer hen på jeres plads. Løb hurtigt. Ja, vi er klar igen. Op igen, kom. Ja, og I finder jeres plads. Og op og stå igen. Kom, vi går. Kom nu. Sæt jer på den nærmeste stol. Nærmeste. Og den stol, I ser på nu, det er stol nummer 2. Husk jer at se nummer 1 og nummer 2. Vi er klar. Op og løb igen. Kom. Og sæt jer på stol nummer 1. Ja, op og stå igen. Kom. I lunder bare rundt. Og sæt jer på stol nummer 2. Og sidste gang, op og stå igen. Kom. Og sæt jer på den nærmeste. Og det er stol nummer 3. Vi fortsætter til 20.